Hej der, det er så mig, Sunmarket her, og jeg spiller Far Cry 3. Der er nogle af jer, som der foreslår, at jeg skulle tage at spille det her spil, så ja, nu går jeg i gang med det, og jeg er i gang med lige at overtage en lille base her. Boom, motherfucker! Ingen kan slå det mægtige shotgun! Okay, så er det bare dig og mig, motherfucker. Cool! Og så har vi overtaget base! Yeah! Well, så er det... Hvad sker der? What the... What the hell? Wow. Aner... Kunne dølt! Vi skulle lande i 80'erne! Kæft hvor alt er farver og sæl og hele lortet, mand! Woo! Det er sgu da fuldstændig amazing, mand! Okay, så vi spiller åbenbart Blood Dragon. Det fremtidige univers fra 2007. Lad os se, om det er lige så overdrevet, som de påstod, det var i 80'erne. Au, au. Fuck you. Boom, boom! Tag den selv, mand! Der er en fucking sniper derovre, mand. Fuck. Ah. 80'erne var foredrevet. Hvad havde man også kaffe i 80'erne? Jo, det havde man kraftigt med. Så må vi over og klare vores missioner. Og skal vi ud og køre? 80'er style. Okay, så skal jeg lige få testet radioen. Hvad for noget musik kan jeg bruge til det her spil? Det her. Nej, det går slet ikke. Du er ikke 80'erne! Ah, sådan her. I'm an a real American. I can do ever what I can. Jeg kan ikke følge med teksten, men jeg synger lige med. Woo! Oh, kokken er en fyser helt. Oh! I'm a real American. Hvor fanden kører vi? Wow! Der skal jeg nok ikke hen. Gid, de havde en GPS i 80'erne, mand. Der er faktisk en lige nede i hjørnet, der skulle ikke dem. What? Må vi bare gå? Jeg føler, at det er meget nemmere at gå det. Åh, nu kæft, Kating. Den har vi haft, den samtale. Det er meget sjovt med det her spil, fordi at jeg døde, da jeg kørte ud over skrænden med en bil. Men det var også, fordi bilen eksploderer. Men lige nu... Åh, det er jo... Det er bare ikke en skam. Det er bare... Det er fordi, jeg er cyberkommando. Må jeg få en silencer til den her? Fuck, jeg hørte. Fuck, de hørte mig. Well, så er det på tide, at vi angriber! Du kunne også bare lave en takedown. Det gør jeg med ham her. Bredymer! Sagde man det i 80'erne? Jeg kan ikke engang huske. Bredymer hele lortet, man. Fjernsyn. Wow. Hvad så, laser krokodille? Hvad så der? Hey, hej, hej. Vil du være min ven? Terning? Få en dejlig terning. Vil du æde terning? Vil du æde terning? Jeg elsker at æde terninger. Hvad med nu? Du. Så er det bare dig og mig. Prøv at se de terninger, jeg har givet dig. Er du ikke tilfreds? Er du ikke tilfreds? Prøv. Kom. Stemkrokodil! Stemkrokodil! Fy fuck satan! Jeg vil ikke give dig tøjdyr til børnenes dag. Kraftedeme med mand. Fjerserne er skræmmende. Sliding like a boss. We got to have money. Jo længere ned, jo bedre. Sådan der. Der. Cyberkommando nummer 1. Eliminate all enemies before proceeding. Well, jeg kan jo lige så gøre det nu, hvor jeg alligevel er på vej til missionen. Det gik meget godt, det der. Fuck, nu af med dig. Okay, skal vi tage det på den hårde måde? Sådan der, der røg du. Fuck, man, så har de tændt den op. De fanger mig aldrig, når jeg er oppe på toppen. Jeg quickscoper! Sådan der. Buhu! Der var den. Sig hej til dinosaurerne. Lækker hjertekød. Vi må have det hyggeligt med dem. Jeg er Blood Dragon herren. Fuck, et skud mere. Kom så. Åh, shit. Sådan der. Headshot. Jeg skal træne. For at heale mig. Fuck nu af med jer, mand! Så tager I mit kill! Mit hjerte lige ud. Sådan vi godt kan lide det. Ruppa! Hvor fanden er alarmen? Hvor fanden er alarmen? Hvor fanden gjorde de alarmen? Sådan der. Jeg har også et rullegevær. Boom!
Kan du så lære det? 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 Kan du se her? Kan du se? Så, nu kan du lære, at du ikke skal have et rullegevær, mand. Fordi jeg sælger et rullegevær. Så kravler jeg rundt her. Ah, de summer. Hvad vej er det? Væk! Jeg har en rullekanon, og den er jeg bange for. Kan du så stå stille? Dans for mig! Fuck af, Peter! Lad nu være med at skifte over til det fucking våben, mand. Her har vi et ordentligt våben. Okay, det våben, det fungerer heller ikke en skid. Hvad fuck skønner? Kom nu! Dræb noget! Så sådan en rullekanon var mere kraftfuld, mand. Fuck, hvor den skottet. Se, hvor mange skud jeg skal bruge. Hvad missede jeg? For helvede. Fuck af, venner! Brænd i helvede, hund! Seriøst, på nu! Hvad sker der? Fucking lort! Tag nu den lorte hund! Og nu brænder I alle sammen nu! Brænd nu! Ej, mand, det her, det er fucking... Ej! Så brænder I fuck nu! Fuck nu! Brænd! Brænd! Yes! We don't need no water, let the motherfucker burn! Så ryger alle drageæggene. Tag den, Harry Potter! Ah! Vi brænder fucking æg, vi brænder fucking æg! Æg. Oh shit, shit, au! De er så flinke, de superskurke med deres have a pleasant day, når du er ved at blive sprunget i luften. How slow is this goddamn elevator? Well, den var lavet i 2007, så... I don't know! Hvor fanden er min... Hvor er min rullekanon? Hvor er min rullekanon? Tag nu den! Yes! Den her turret, den virker kraftedeme, mand. Den giver sgu da mere skade i hvert fald. Boom! Springer i luften. I rigtig farve 80'er stil. Well, så kan du lade dig. Ho! Og så kører vi. Kører vi kraftedeme. Jeg er ikke verdens bedste kører. Kom nu! Kom nu! Kom nu! Kom. Boom! Rammer vi folk rundt omkring. Fuck, helvede! Rix kører. Rix eksploderer en masse ting. Blæksprutte arme kommer op. Rix tager fat i granater. Hvor den der blæksprut kom fra, aner vi slet ikke, for den blev ikke nævnt overhovedet. Der er en professor! Hey, hvad løber I for? Hvad løber I for? Oh, fuck! Ja, hvad var vej for min bil, mand? Kræftemme, mand! Husk, hvor jeg parkerede bilen. Armor on a boat, og det var ikke en 80'er sang, så jeg kan lige skal holde af min kæft. Woo! Find mig et bedre output. I hvert fald ikke ved at hoppe på den fucking... Hold nu, hvor er det? Jeg vil gerne klare det her uden dinosaurhjælp. Drage, det er faktisk drage. Blood dragons. Men jeg føler mere, at de ligner mere dinosaurer, men måske har det også lidt af mening. I don't know! Har du set en dinosaur i virkeligheden? Hvem siger ikke, at dinosaurer er drager? Godt være i Harry Potter, så var det en drage, han red på. Eller det var en dinosaur, han red på. I don't care! What? Hvad for? Hvor gik jeg hen? Ned med dig, helikopter! Ned med dig! Hvordan kommer jeg derop, mand? Hex, du kom... Hvordan kan du komme derop, når jeg ikke kan? Hallo? Taler til dig. Der er en stige der. Fuck. Hold med, bare bliv ved med at tabe dem. Yeah. Jeg øver mig i mine fuck-teknikker. Det er bedre end teabagging. Det er fucking bedre end teabagging. Det er bare, at du kan række fuck af din døde fjende, mand. Jeg skal prøve her. Så kan du lære det. Så kan du lære det, dude. Oh, fuck.